Frederik, du scorer direkte på frispark for anden kamp i streg, kommer på 1-1 med 4 minutter igen, og alligevel så står vi med 0 point. Hvad er det for en følelse, man står med her bag sig? Ja, det er jo en sindssygt ærgerlig følelse. Lidt rutsch med en tur til sidst. Når man kigger lidt tilbage, så havde 1 point, hvis man ser ud fra kampen, måske været noget, vi skulle være tilfreds med. Så er det bare en ekstra spand koldt vand i hovedet, at de scorer til sidst. Sindssygt ærgerligt. En kamp med en masse dueller og lidt længere bolde. Og en elendig bane, som til gode ser lidt deres måde at spille fodbold på. Men det var noget, vi godt vidste. Og skuffende nu, men synes heller ikke, vi som hold rammer dagen i dag. Altså, så det er bare at komme videre hurtigst muligt, og så har vi 5 vigtige kampe tilbage. Så det er, ja, man ligesom er okay, at det er en dårlig dag, og så kigger man fremad i morgen? Ja, der er jo ikke andet at gøre jo. Sindssygt ærgerligt. Vi kunne have været i en rigtig god situation, hvis vi havde fået de 3 point i dag, men sådan er fodbold. Vi må videre. Vi glæder os til at spille på hjemmebane på søndag, og håber, der kan komme godt tryk på, og vi kan hive 3 point der, så kan vi snuse med igen. Tak skal du have, Frederik.